Mit navn det er Henrik Ø. Jeg er ejer af JPPC. JPPC er en underleverandørvirksomhed, og det vil sige, at vi vil rigtig gerne have dialogen med kunden frem og tilbage for også at levere et rigtigt produkt. De overvejelser, vi gjorde vedrørende rørlæseren, var selvfølgelig ret store, også blandt andet fordi det er en stor investering. Ja, for at få plads til at have en rørskærer af den dimension, så kræver det også, at vi investerer i en ny hal til at have den i, fordi at, den er ret stor. Og råvaremateriale til rør er også ret omfattende at opbevare. Så det kræver noget plads, så skulle vi investere, så skulle vi investere i en ny hal også. Grunden til, at valget faldt på Aditya, var, at Aditya skiller sig lige nøjagtigt lidt mere ud end alle de andre. Det er mere fleksibel maskine, de har fået lavet. Selve softwaredelen på den er rigtig stærk, og det er med det, vi gerne vil lave, hvor vi gerne vil lave små serier med hurtig levering, så har vi brug for et stykke software, som bare er rigtig godt. Og det har Aditya. Lige netop den her maskine kan for os gøre, at vi kan levere nogle fleksible produkter ret hurtigt, og den er omstillingsparat, den er nem at arbejde med, og det er det mest fleksible apparat, jeg kunne finde af den slags på markedet. Samarbejdet med IP-maskiner har været godt, det har været professionelt, og de har holdt, hvad de har lovet fra starten af til slut, så det har været perfekt. Selve installationen og servicen har de også holdt, som de lovede fra starten af. De lovede, at de ville levere medio september, og det har de holdt til punkt og prikke. Der har ikke været noget at sætte en finger på. Det har fungeret perfekt hele vejen igennem, så det har været super.